Her er lidt hjælp til at bruge animationen i punkt 3. Igen har vi grafen for en funktion tegnet her, og i det her tilfælde er det grafen for funktionen sinus til b gange t. Og parameteren b kalder vi vinkelhastigheden, og t er vores variabel, så vi har altså t ud af den vandrette akse ligesom før. Denne gang har jeg tegnet to cirkler. En enhedscirkel, hvor man kan se, hvordan t varierer. Vi ser her. Så den her blå buelængde svarer altså til, at t til længden af t, eller værdien af t. Og den anden enhedscirkel her, den svarer så til længden eller til værdien af b gange t. Og i det her tilfælde så er b lige med 2, vinkelhastigheden er 2. Det vil sige, at buelængden her, altså den røde buelængde, er i det her tilfælde dobbelt så lang som den blå buelængde. Og det er jo sinus til den røde buelængde, som vi afbilder hernede. Så det er altså længden her, som vi har herover også. Det er funktionens værdi. Det blå stykke hernede fra 0 til t, blå linjestykke, det er så det, der svarer til den blå buelængde heroppe. Så vi kan altså se, at i det her tilfælde, hvor vinkelhastigheden b den er 2, så bevæger punktet hernede sig dobbelt så hurtigt rundt som punktet i enhedscirklen her. Og hvad betyder det? Ja, det betyder jo, at funktionen den svinger dobbelt så hurtigt, kan vi se. Ja, det tror jeg må være nok hjælp her. Altså man kan jo så variere vinkelhastigheden på den her skyder. Så vi kan se, at vi får en meget lang periode, hvis b er lille, og man får en kort periode, hvis b er stor. Ja, så tror jeg, I er klar til selv at eksperimentere lidt med det.